Tiden er relativ størrelse, siger man. Det betyder vist nok noget i retning af, at der er mange forskellige måder at opfatte den på. For eksempel er det på det tidspunkt nat i Andeby, og onkel Joachim er endnu en gang ved at gå til ro oven på en travl dag. Men samtidig skinner solen faktisk over Stillehavet, hvor et nyt og spændende eventyr snart vil tage sin begyndelse. De vulkanske aktiviteter i jordens glødende indre er ved at skabe en ny ø, men det er såmænd ikke noget usædvanligt ved. Den lava, der strømmer ud af vulkanens top, består nemlig af guld. Hjemme i Andeby er det stadig nat, og onkel Joachim sover de selvretfærdige søvn, men det gør hans verdensomspændende overvågningssystem ikke. I præcis dette øjeblik opdager en af hans utrættelige satellitter, at den nye ø i Stillehavet er lavet af guld.